Skulle vi ikke til at blive kærester? Ja. Ej, For min kendte eksamen, ikke? din kendte eksamen, ikke? Alle rigtige mænd har en kendte eksamen. Hvad er det for noget natterbøj? De gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre. Knippede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Var det ikke en ven, der slog kommissæren ihjel? Jeg som skød ham. Hvor tror du, Werner er død? Jeg vil møde ham. Han har forsøgt at slå mine forældre ihjel. Han sidder på Sankt Hans. Kære far. Kære Werner. Fuck dig! Nattevagt, ligesom sin far. Det er jo genialt. Så mangler vi bare en morder. Hvem er du? Werner? Og så stiller han mig det spørgsmål, en hver buddhist vil elske at få. Har du nogensinde prøvet at blive slået ihjel? Hun er blevet skalperet. Er det ikke Werners signatur? Hvor er du det fra? Er han slået på hovedet? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far?